Hej så YouTube, og velkommen til den 3. december. Ja, og vi var i gang med det her tag her, og sådan noget, og den sidste episode blev sådan lidt lang. Men vi prøver at holde den på sådan omkring 10 minutter eller sådan noget. De her dage eller sådan noget. Det omkring, måske et kvarter. Det kommer an på lige, hvad jeg har lyst til og sådan noget. Hvad gør vi her? Hvad gør man så her? Gør bare lidt. For helvede. Sådan der. Kan vi ikke lige... I wanna get that. Selv dumt du. Upsie. Gør bare lige sådan der. Så er det lidt mere flot ud. Kan vi lige gøre... Smart. Og så den næste. Det er... Sådan. Bliver det ikke lidt grimt i forhold til... Den der... Jo... Men jeg har en idé. Jeg har en smadret god idé. Jeg lige ved at tro, 12 er for meget. Det er det nok, men ja. Okay. Hvordan kommer det til at se ud? Kommer det ikke til at se lidt underligt ud? Nå, vi kan... Ja. Jeg står Rasmus og laver alt muligt. Pis. Sådan der. Okay. Kunne vi måske... Gøre sådan... Her. En slags. Okay, der skal meget til, men ja. Nå, så har vi lige lavet steps for altså alle dem her. Hvor blev det af? Nå, okay, vi har så 7 tilbage. Ja, så det gør ikke så meget. Give me one of these, why I should never make a change. Dum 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 dum. For helvede. For helvede. Mange tak. Mange tak. Come on. Na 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 na. Bare lige. Det de her. Dem gør vi lige til sidst, ikke også? Det var godt. Den her gang. Så vi er den. Please siger, at det præcis passer. Det kunne være rigtig fedt. Passer lige præcis. Tror ikke, det gør. Nej. Det er stadigvæk 6. Hvorfor tror jeg ikke bare 2?
Ja, yeah, det sneer. Ej, hvor fedt. Det sneer ikke på mig, det gider de ikke have. Nej, jeg må ikke snees på. Øv. Hele tiden. Det skal være sådan en firkant over mig, der ikke, det siger jeg ikke må. Nej. Nej, nej. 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 Nej, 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 nej. Nej. What the fuck? Okay, så skal det her væk. Vi nåede lige at lave det i tide, sådan så at vores lille garderobe her ikke får sneen. Ja, så skal vi lave nogle døre. Du er ikke så meget tre spænd, ikke? Og 19. Sådan der. Hvad laver jeg så? Vi skal have lavet døre, ikke også? Det ser lidt underligt ud, det der. Det ligner overhovedet der, ikke dørene. Seks døre? Granddøre? What? Det er fedt. Det er godt nok fedt. Sådan en dør. Den er... Oh, den... Det er godt nok en fed dør. En granddør. Der skal jo være vinduer her i godt. Nej, bare lige her. Tænker jeg. Jeg var så bange for, at der lige kiggede en zombie der. Jeg sad seriøst bare og tænkte, shit, shit, shit. Hvis den er lige der, så bliver jeg kraftedeme bange. Jeg blev bange alligevel. Red gift, red gift, red gift, red gift, red gift. Skal det ikke helt pimi? Hvordan lavede jeg så dem her? Hvad hedder de så? Hvad der? Egedør. Okay. Fedt nok. Give me one reason I never made you. Ring ding ding. Ring ding ding. Nej. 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 Jeg skal have noget musik på. Musik. Jeg vil gerne komme. Musik. Nå. Okay. Vi skal lige have lavet en seng. Det var det, vi... Det var det, vi ville. Ikke? Og det var det, vi ville. Og uld. Ja, det var da sådan, ikke også? Skal jeg to senge? Skal jeg nogle gæster? Jeg ved ikke, hvor mange gæster der kommer. Hvorfor kan man ikke gøre det? Det er jo åndssvagt, mand. Kan man ikke have to senge i en hånd, da? Og den er godt animeret i min hånd. Lad os se. Det er sgu da ret fedt. Nå. Hvor skal den stå sådan, eller... Herover, tænker jeg sådan. Åh, den er fed. Jeg vil sove nu. Lad mig måne være. Jeg har en idé. Jeg har en idé. Mellie, jeg har også en anden idé nu. Ikke i den idé, nej, nej, nej. Nej, det er ikke det, jeg laver lige nu. Det var bare lige den anden idé, jeg lige fik. Og den der, jeg sagde tidligere. Den skal i hvert fald lige være der. Sådan, bare til sådan at have det hygge i.
Så skal vi have noget andet, nemlig. Bare ikke sikker på, hvordan man laver det. Vi har godt nok ikke så meget. Det er ikke sådan her, man laver hegn. Jo. Jeg har godt nok ikke brug for 3 stykker, men okay. For helvede. Vi skal have noget mere træ. Det er konkluderet. Der skal i hvert fald høstes her. Oh. Upsie. Okay, frø. Der. Der er i hvert fald nok. Ja, ah, ved du hvad? Jeg kan bruge makro. Der var lige præcis. Ikke nok. Ej. Hold nu kæft, det er ondt, det der. Har jeg ikke bare lige et korn? Jeg kan bare lige gå ud og finde et. Der ligger altid korn mellem alt det der weed. What? Så I også det? Kom så 2 bolde eller sådan et eller andet? Prøv lige at kigge. Jeg prøver lige at sætte det i slow motion. What the fuck? Så I det ikke også? What? Jeg synes, jeg så noget, og hvis I ser på slow motion, der ikke var noget, og jeg skriver, at der ikke var noget, så var det fordi, der ikke var noget. Kæft, det er godt musik. Undskyld, det lige tog så langt, som jeg er sådan. Nå, men vi skal egentlig også til at slutte af nu her. Ja. Det er god musik. Men så i morgen, så er det den 4. december. Det bliver hyggeligt. Små venner. Nå, vi skal lige hurtigt finde der korn. Korn. Det er det sidste, vi gør. Teknik Joker slutter og takker af.